Så jeg har fået mine sæber hjem. Kemifri sæber. Mynte. Der er der kun tre ting i. Olivenolie, lavbærolie og etærisk olie. Det er rent produkt. Den er god til håret, synes jeg, og til kroppen. Så er der rosenvand, hvor der er det samme i. Så det kan jeg altså anbefale. Det er svært at finde noget, der er rent for mig, som kemi- og MSG-allergiker. Eller multiallergiker. Så dem her, den bruger jeg. Og så den anden en, som jeg viser i en anden video, som er rigtig god, jeg har fundet for nylig, som også er ren. Så er rigtig god til håret for eksempel. Men jeg smed et link nedenfor, til hvor I kan købe dem, hvis I har lyst til at købe dem. Eller man behøver altså ikke bruge shampoo og balsam og så videre, som der er med en masse kemi i. Der er også MSG og så videre, skal man altså ikke bruge. Så dem her anbefaler jeg i hvert fald. Prøv dem. Abonner gerne på kanalen for at få set mine daglige videoer, og vi ses i den næste video.